Vi lover i snevejr i morgen, har jeg hørt. Jeg ved ikke, om det bliver her. De kan altså godt bide til. Ja. Så det lidt. De hakker også, at de går i jakke, og det er helt. De har de meget, men de godt kan lige blive lynlås og sådan noget. Nogle gange så kommer de næsten helt op imod hovedet på en. Ja. Står op. Der er trafik. Der, vi hører dig. Har du noget imod, at den her optagelse eventuelt bliver lagt ind på 3xdoblet.dk i en privat? Har du noget imod, den her optagelse bliver lagt ind på din private hjemmeside? Nej, det godt. Jeg spørger altid folk af høflighed. Det er også meget pænt, der, så ja. Du ikke pludselig finder ja. Sig selv et eller andet. Jeg skriver også på hjemmesiden, at hvis det er, man føler sig, hvis et eller andet, man synes, at det er sgu ikke så rart, så piller vi det af igen. Ja. Ja, det er som det er rimelig uskadeligt. Godt, men så har jeg jo sådan ligesom spor. Jeg synes, det er godt, at du siger det. Hvis der er lige pludselig rammerne optaget, så vil jeg sige, at den her skulle så god, så den skal vi have ud, ikke? Der kan ikke bide os i hovedet. Ej, så store stykker. Så store stykker, de tager. Nej. Kan du så komme væk, du? Johan er jo til at bide efter mig. Skal jeg falde fra fingrene der? Hvad laver du nu? Du får altså ikke meget. Det er smertigt. Hvad er jeg gået for mig? Det er altså lidt svært at holde kameraet stille ind imellem. Jeg kan se på hver dag, de bliver mere og mere nærgående på hver dag, der går. Det er klart, de bliver forhold til mennesker. Det er dig, der fortjener dem. Nej, du kan godt gå væk. Det fik du ikke, det der, vel? Det var fuldstændig op næsten at bide mig. Jeg er ved vant til, at jeg var dreng og passe gæst. De ligner noget efter natur som vandet. Lige frække noget, jo. Du er sat. Det er en kone, det er en lille dyr. Og dig også. Hold da, kan jeg holde det her? Der er altså flere, der bløder, synes jeg. Flere, der bløder. Så er det nu.
Nej, så væk. Ja, kan du. Wow. Wow. Jeg tror, det var i 40, man må godt skyde fra 1940. Au! Den er jo fredet, ja.